Hej og velkommen til Rettigheder på række, hvor vi snakker om EU-samarbejdet mellem europæiske lande. Mit navn er Sofie. Og mit navn er Silje. Silje, hvad er det, vi skal snakke om i dag? I dag skal vi snakke om EU-domstolen. Yes, og så skal vi ind over, hvad det er, og hvorfor den er vigtig, og hvad deres hovedformål er. Og så har vi egentlig også en gæst med i dag, som vil blive præsenteret lidt senere. Spændende. Skal vi ikke bare komme i gang så? Jo. Men hvad er hovedformålet så? Hovedformålet det er at lave love, der bidrager til alle lande, som kan skabe et EU, som er sikkert for alle borgerne. Derudover så sikrer EU-domstolen, at EU's medlemslande overholder, fortolker og anvender EU-retten på samme måde. EU-domstolen dømmer forskellige typer sager. Blandt andet dømmer de tre vigtigste, som er præjudicielle forelæggelser, traktatsbrudsspørgsmål og annulationsspørgsmål. Men hvad er EU-domstolen så egentlig? EU-domstolen er en af de mest centrale institutioner i EU-samarbejdet, og domstolen er EU's dømmende magt, og det betyder, at de ligesom har sidste ord i spørgsmålet om, hvordan mellemlandene skal fortolke EU-retten, altså EU's traktater og EU's lovgivning. Og domstolen består af 27 medlemmer, en fra hver medlemsstat og 11 generaladvokater. Og perioden varer altså i 6 år, og derefter kan den enkelte medlem genvælges igen. Yes, og domstolen blev originalt oprettet i 1952, og så er det hjemsted i Luxembourg i dag. Og i Danmark er det Louise Spangsberg Grønfeldt, som repræsenterer Danmark i EU-kommissionens juridiske tjeneste. Og så sidder hun ved EU-domstolen som dommer. Og EU-domstolen dømmer forskellige typer sager. De dømmer blandt andet præjudicielle. For helvede! Jo, selvfølgelig. Jeg hedder Louise. Jeg er dommer i EU-domstolen. Og til dagligt der arbejder jeg for Europakommissionens juridiske tjenester. Og ja, i min fritid der kan jeg rigtig godt lide at lave mad til min mand og min familie. Og dyrke noget yoga og lave noget mindfulness. Det lyder da skønt. Ja. Skal vi så se at komme i gang med spørgsmålene, som nogle af vores lyttere har sendt ind til dig? Ja. Okay. Det første spørgsmål, det lyder: hvordan sikrer EU-domstolen, at EU-lovgivningen anvendes ensartet og effektivt blandt medlemslandene? Jo, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Det vi gør, det er, at EU-domstolen de ligesom sikrer ensartet anvendelse af EU-lovgivningen blandt medlemslandene ved ligesom at tolke og håndhæve lovene på en konsekvent måde gennem sine afgørelser. Den overvåger ligesom medlemslandenes overholdelse af EU-lovgivningen og kan ligesom udsende sanktioner ved manglende efterlevelse. Det næste spørgsmål, det lyder sådan her: hvilke interesser varetager EU-domstolen? Nationale, idealistiske eller EU-fællesskabets? Jo, det er, at EU-domstolen varetager primært EU-fællesskabets interesser, ligesom at sikre, at EU-lovgivningen og principperne for det indre marked overholdes. Den tjener ligesom også til at beskytte borgernes rettigheder og retsstatsprincipperne. En anden lytter har skrevet et spørgsmål ind, som lyder på, hvordan bidrager EU-domstolen til at beskytte borgernes og virksomhedernes rettigheder i EU? Jo, så det der sker, det er, at EU-domstolen beskytter ligesom borgernes og virksomhedernes rettigheder her i EU, ved at sikre, at EU-lovgivningen og EU's charter om grundlæggende rettigheder overholdes. Den fungerer som en sidste indsats for at håndhæve rettighederne, herunder ligesom at gennem håndhævelse af retsstatsprincipper. Det næste spørgsmål er,
Hvordan håndterer EU-domstolen kritikken omkring dens magt og mulige politiske påvirkninger? EU-domstolen håndterer kritikken omkring dens magt og politiske påvirkning ved at være transparent i sine beslutningsprocesser og ligesom basere sine afgørelser på juridiske principper snarere end politisk hensyn. Den respekterer også medlemslandenes suverænitet inden for visse områder. Jeg ved ikke, om du kan give vores lyttere et eksempel på en afgørelse fra EU-domstolen, der havde en betydningsfuld indflydelse på EU-lovgivningen eller medlemslandenes rettigheder. Jo, jeg kan prøve. Et eksempel kunne være ligesom på en betydningsfuld afgørelse fra EU-domstolen. Det kunne være sådan en som Cassius-Dijon-sagen fra 1979, hvor at domstolen ligesom fastslog princippet om den her gensidige anerkendelse af varer inden for EU, og ligesom styrkede det her indre marked. Tak til dig, Louise, og for at du ville komme og svare på vores lyttere spørgsmål. Det har været rigtig spændende at lære om EU-domstolen for din synsvinkel. Ja, selvfølgelig. Det vil jeg rigtig gerne gøre igen. Og tak fordi I ville have mig. Selvfølgelig. Ja, tusind tak til Louise. Og nu har vi faktisk fået en ekstra gæst med, som er Lars Larsen, som har siddet i EU-domstolen i mange år, som nu er pensioneret. Så vil du ikke lige prøve at forklare, hvordan en hverdag som sådan en dommer i EU-parlamentet ligesom ser ud, og hvordan din synsvinkel er, og hvordan du synes, at domstolen har udviklet sig, om det har udviklet sig positivt, eller om det har udviklet sig negativt. Bare sådan lidt, hvad du gerne vil fortælle. Goddag, og tak fordi jeg måtte være med på denne podcast. Mit navn er som sagt Lars B. Larsen, og jeg har tidligere været vicepræsident for den Europæiske Unions domstol. Ja. Jeg er født og opvokset i Gladsaxe i København og studeret på Universitetet i København. Og jeg har en bachelor i statskundskab derfra. Ja, det var lidt om mig. Som sagt, så har jeg været tidligere ansat i Europaparlamentsdomstolen, den Europæiske Unions domstol, hvor vi har håndteret diverse ting og sager. Men for at snakke lidt om en almindelig dag i Europa, det Europæiske Unions domstol, så er det meget almindeligt arbejde for danske politikere også. Det er meget, som man vil forvente det. Ja. Så. Ja. Vi har. Ja, en almindelig dag for mig bestod meget vel i, at jeg stod op og tog afsted på arbejde. Lige så stille og roligt tog afsted på arbejde. Og som sagt, så går jeg på arbejde, og jeg gik på arbejde som vicepræsident i den Europæiske Unions domstol. Men det jeg sådan set gjorde, det var, at vi bare satte os ned i domstolen og hørte nogle af de forskellige sager, der kom ind i løbet af dagen. Og de sager, der allerede havde været igennem retten og skulle videre nu til domstolen, hvor vi skulle bestemme, hvilke nogen, der skulle videre og blive rigtige EU-lov. Men sådan set så handlede det alt det, vi laver, bare om de væsentlige og alle de vigtige principielle sager for EU. Og de her principielle sager og væsentlige sager har jo meget stor indflydelse og betydning på, hvad det er EU de laver. For eksempel, da vi skulle beslutte, om vi skulle
indgå i krigen med Ukraine og Rusland. Det var for eksempel en sag, der var oppe i domstolen, fordi det var vigtigt. Men vi arbejder også med appelsager og fortolkninger og lov, så det kan for eksempel være, at nogen vil appellere en EU-lov, som for eksempel pengeloven om EU, altså euroen, mener jeg selvfølgelig. Fordi sådan et land som Danmark har jo ikke et euro, men har den danske krone, og det har været en appelsag. Det er også en fortolkning af loven, for sådan set så skulle alle have den nye euro, alle dem der var med i Europas Union. Men det var en fortolkning af loven, som resten af domstolen gik med til. Det er okay, at landene selv fortolker den her lov omkring penge. Vi kan så også i domstolen annullere de her EU-retsakter. Så alt det retten laver, det kommer igennem os, hvor vi så kan sige, at det går ikke, eller at det går. Ja. Men der er sådan set en dommer fra hver medlemsland, og så 11 advokater også fra det samme land. Jeg kan ikke huske, om der var advokater med mig. Jeg var trods alt vicepræsident i Europadomstolen. Men ellers så synes jeg, at domstolen har vel udviklet sig positivt, eller noget, tror jeg. Jeg er ikke rigtig fuldt så meget med i det. Men domstolen gør altid, som domstolen gør. Der er ikke rigtig så meget, der bliver ændret på det punkt. Altså, jeg synes, det er positivt, at vi nu har fået en kvinde at sidde i fra Danmarks side. Og at de andre 11, der er ansat der i Europadomstolen, at det er alle sammen gode danske politikere, som er de her 11 generaladvokater, som ligesom bakker op om vores dommer. Men det var sådan set primært det, jeg havde at sige. Tak fordi I ville lytte på mig. Tusind tak, Lars, fordi du gad at komme og fortælle lidt om din hverdag, eller din tidligere hverdag. Og så vil jeg også gerne sige tusind tak til alle lytterne, som har været med til at lære med os. Yes. Næste episode kommer ud torsdag i næste uge, og det kommer til at handle om EU-valget, der kommer til at foregå den 9. juni. Og så vil vi bare sige tak herfra, og vi ses næste torsdag.